så er tog på vej ind i byen. Foran. Så det er langt godt at tjekke, hvor langt bagenden er nu. Bagenden af toget. Jeg tror ikke, der er plads nu til at tage de der... Få de der vogne på først. Der er ikke plads. Der er ikke plads til, at det kan køre forbi den lige, hvor vi skal trække ud.
og foran er toget inde i byen nu. Jeg har også optaget 100 minutter eller sådan. 102, vi har ikke mere tid. Så klokken også 20 top. Hvad var der? 160 GB game video også. Jeg håber jeg faktisk ikke, der er, så det vil tage en hel dag at uploade. Så kører også for stærkt nu lige med. Så må lige tage motoren af lidt. Men jeg tror ikke, det skal være mere selve det her hovedtog. Det skal ikke være mere end de der 400 vogne lang. Så må jeg så lave et ekstra tog, man kan koble på. Men det er så ikke sådan lige til at koble af på. Og man kan lave et ekstra tog og save det. Men jeg vil godt have, at det her lange tog, det skal jo være mit aktiv, altså det her, det er mit aktiv lokomotiv, det der. Så forenden af tog ind i byen, og det vil jeg så bagvinde ved at ramme. Bagvinden er lige dernede. Og nu har der nogle vogne heroppe. Den rammer de vogne der. Faktisk en lille, det er sådan en lille stationsplatform. Jeg hedder Victorville. Victorville hedder byen. De skulle lave en ny version af den her. Sådan en, det er en, der følger graden, de kører det her spil. Train Simulator Classic, så følger den her Canyon Pass, følger med. Så de skulle lave sådan en payware, sådan et scenarie, hvor de forbedrer den her, gør den længere. Længere og større.
Så nærmer vi os 110 minutter. Men så må vi fortsætte en anden dag, hvor der er masser af strøm, når det der JVC-kamera er fuldt opladt. Så finde ud af, hvad jeg gør. Om jeg skal have de der bagerste vogne på først, eller trække de andre ud. Lige ind der. Det er meget godt, fordi så hvor mindre sporskifteren kører igennem, hvor mindre sandsynlighed er der for, at den derailer. Du har faktisk lige bremse og save, det gider bare ikke. Der er ikke så lang tid tilbage. Jeg har kun 10 minutter tilbage.